Nu har jeg så lavet de her ekstra udtagninger, hvor jeg tog 8 masker ud per omgang. Og nu er jeg så kommet til det sted, hvor jeg skal til at dele mit arbejde og sætte mine masker til ærmer. De skal sættes i hvil på en hjælpepind. Så det første, jeg gør her, det er, at jeg fjerner markøren, sætter mine ærmemasker, som altså her er 60 masker, på en hjælpepind. Så har jeg sat ærmesmasker på en hjælpepind, fjerner markøren og slår 10 masker op til ærmegab. Jeg slår mine masker op, og så strikker jeg så over ryggens masker. Helt over til den anden markør over i den anden side. Nu er jeg strikket over til den næste markør. Gør det samme. Fjerner markøren. Sætter ærmens masker på en hjælpepind. Så har jeg sat det andet ærmens masker på en hjælpepind. Fjerner markøren. Og slår 10 masker op her til ærmgab på det andet ærme. Og nu strikker jeg så over forstykkes masker, så jeg kommer over til der, hvor jeg startede. Så er jeg så strikket hele vejen rundt, og jeg er jo kommet over til her, hvor min omgangsmarkør sidder. Og den vil jeg så flytte til at blive placeret midt imellem mine masker, jeg har siddende i ærmgabet. Så derfor strikker jeg lige 5 masker ind på de 10 masker, jeg slog op til ærmgabet. Flytter min omgangsmarkør og sætter den så her, så ved jeg, at det er her, min omgang starter på hele arbejdet, og det er herfra, jeg tæller og måler.